tænkt lidt over det. Jeg synes simpelthen, det er for grænseoverskridende at stå og ordinere foran andre mennesker. Jeg tænkte sagt ja til at være krokimodel. Det vil altså sige, at der skal stå en masse mennesker og kigge på mig. Splitteravne nøgen. Det er Simon herinde. Nej, hvor er det godt. Ja, og nogen skal modellere mig simpelthen. Præcis. Du er klar? Ja. Og du er med på, hvad du skal? Nej, det må du også instruere mig i. Egentlig er det super enkelt. Ja. I virkeligheden, så skal du bare være. Det kan du godt finde ud af. Fra side. Så du bestemmer selv, om du sidder, eller om du står op, eller ligger der ned. Jeg tror, jeg sidder ned. Ja. Starte med. Så, det var det. Hvad så? Hvordan var det? Det var sgu faktisk lidt kedeligt. Ja, næsten. Ja. Altså, når det første rush ligesom har lagt sig, Ja. de første 10 sekunder, ikke? Så er det bare siddet meget stille, mens nogen former ens altså krop i ler, og nogen tegner en og sådan noget. Først, Ja. det er meget lidt grænseoverskridende, når man først er i gang.